Nej, se, et lille barn. Jeg tror, jeg ligner forbandet. Ja, jeg kan slet ikke kende hende længere. Der er du. Eline, hvor er du? Eline! Eline! Jeg vidste, det var dig. Hvad sker der her? Du kan altid få noget komme. Jeg elsker ikke dig, men jeg elsker en anden. Er den? Per, stop! Stop, Per! Du skal være mere sådan. Kom nu bare over. Der læste jeg min jakke på. Øj, er du i gang? Ja. Jeg elsker ikke dig, jeg elsker en anden. Hvad er det, du siger? Godt. Åh nej, åh nej. Okay, de går ind, mens hun prøver at kæmpe sig op. Du kommer bare, når du går.